det, at jeg møder nogen, der er næsten er halv min alder, det er selvfølgelig lidt specielt. Men i dag synes jeg, at jeg møder Natalie, som kæmper røven ud af bukserne. Og, ja, mit niveau var ikke lige på det højeste, men hun greb chancen, og det er det, der skal til. Jeg er selvfølgelig glad for, at jeg vinder, men på den anden side, så er jeg faktisk også rigtig glad for at skulle spille. Prøve at finde mit bedste spil frem. Jeg vil jo rigtig gerne vinde DM for 10. gang, og det betyder noget for mig, så selvfølgelig vil jeg gerne gå ind og spille mit bedste. Dagen går, og jeg har ikke talt ned, fordi det tror jeg ikke, jeg skal rende rundt og tænke på. Det, jeg prøver at gøre mest ud af, det er faktisk at prøve at nyde det. Den her er måske lidt mere speciel end 7-8, kan man sige, fordi det er sidste gang. Det var fedt. Det var dejligt at stå derinde, og ja, som jeg også tidligere har sagt, så følte jeg bare mig rigtig godt tilpas derinde, og jeg ramte niveauet rigtig, rigtig godt i dag. Lene Køben, Camilla Martin og Tine Bavn, hvordan klinger det i dine? Det lyder sgu meget sejt. Dem vil jeg gerne stå ved siden af.